Mark, når din kamp slutter med et rødt kort, der bliver smidt ud her i anden halvleg, kan du prøve at fortælle, hvad det er, der sker i den situation, som du oplevede? Jeg var lidt frustreret på dommeren. Jeg synes, de andre fik mange billigere frispark, og så kom den situation, da jeg skulle have frispark, synes jeg. Så får den ikke, og så kom bolden lige, da jeg står, og han, som var med mig i situationen, han tager bolden fra mig. Så tabte jeg hovedet, så ville jeg bare stoppe ham for at kontra på os. Men det blev lidt for voldsomt sparket af mig. Så det røde kort var okay, som du ser det? Det er jeg tror jeg et kort, synes jeg. Men som jeg har sagt her tidligere, man har sat to benes taklinger, som er meget mere voldsomme, som har givet gult kort i flere gange. Tænker man på den måde, så synes jeg ikke, det er rødt kort. Holdkammeraterne formår så at få en udligning, og I får et point ud af anstrengelsen. Hvad betød det for dig, at de kom tilbage og fik det point? Det betød meget. Jeg så på mig selv dernede, og jeg håbede bare, at vi skulle komme tilbage og score nogle mål. Hvad har du sagt til din holdkammerat? Jeg har sagt undskyld til dem, og det kommer aldrig at ske igen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.